Hej og velkommen til BogTube. Er du sådan en, der er vild med vilde dyr, så tror jeg lige, du skal have fat i denne her bog. Den hedder Drablige dyr, og den handler om dyr med skarpe tænder, stærke bid og dyr med gift. Du kan se nogle af dyrene her, hvis du tør. Nogle af dem de ser jo rigtig uhyggelige og drablige ud allerede, men der er også nogle af dem, der snyder lidt, fordi denne her, den blåringede blæksprutte for eksempel, den er lige så lille som en golfbold, men den er en af de allergiftigste dyr i verden, og der er ikke nogen endnu, der har fundet en modgift mod dens bid. Så hvis du vil læse mere om den blåringede blæksprutte og alle de andre drablige dyr, altså hvis du tør, så kan du få fat i denne her bog. Hvis du følger det her link, så kommer du lige ind til bogen på e-reolen Go, og ellers så må du få fat i den over på dit bibliotek. Rigtig god læselyst.